Når man laver rhyming step test, så er man interesseret i at oversætte en mål puls og mål masse til et maksimalt oxygenoptagelse. Og til det der bruger man så et monogram. Det ser vi et eksempel på her. Jeg har taget et monogram og kopieret ind fra naturvidenskab for alle, og så ind i GeoGebra. Og det man kan se her, det er, hvis man for eksempel er kvinde og har haft en puls på 140 og en masse på 70, så kan man af monogrammet aflæse, at så var maksimal oxygenoptag altså ca. 3,3. Det her det skal vi overføre til Excel, sådan at man bare kan indtaste en puls og indtaste en masse, og så skal der være noget regnearbejde bagved, som automatisk så giver os en puls. Og det giver sådan lige en del regnerier frem og tilbage. Jeg har lavet lidt arbejde for jer. Jeg har nemlig indsat punkter ved alle de her ved 1,6, 1,8, 2,0 og dernedad. Dem har jeg prikket ind, og der står koordinatsættene herovre. Så de koordinatsæt, vi har herovre, dem kan vi overføre til Excel, og de ligger lige i øjeblikket her, XL, eller hvad hedder det, X-værdierne og Y-værdierne, og så er de tegnet ind på grafen herovre. Så de små vandrette stykker her, det svarer altså til punkterne her. Jeg har lavet en lille stregmarkering. Og så er der også lavet en bedste rette linje, altså en lineær regression gennem de her punkter, og den lineære regression, den er angivet her. Jeg står i øjeblikket på ark nummer 2, og det er fordi i ark nummer 1, det er præsentationen. Her skal nemlig stå for eksempel rhymings test, og jeg viser her, hvordan vi får lavet det her for mænd, og hvordan vi får lavet for kvinder. Og der kan man se her, hvis jeg for eksempel i stedet for indtaster 160 her, trykker enter, så ændrer den maksimal iltoptag. Og det er sådan en skabelonen, den skal virke. Vi skal så lave herover for kvinder. Så vi går over i ark nummer 2 igen. Den skrå linje her, den er blevet ført ind. Jeg vil gerne have ført den linje ind, som handler om pulsen også, og den, som handler om massen. Og det er de værdier, som står her. Og 3,44, det er x-værdien for den her. Og så er der 7,36 og 14,32. Det er y-værdierne, og de er simpelthen plottet ind herovre fra. Altså taget en puls på 110, placeret et punkt. Det er hernede, 110, det er hernede. Og så kan man se herovre i koordinaterne, at her hedder den 3,42, jeg havde så 3,44, 7,36, jeg havde 7,32. Men så kan man få overført skalaen for pulsen, og det samme gør man så herovre for massen, der skal man også have overført data. Så heroppe, der står pulspunkterne, og hernede, der står massepunkterne. Og så er de tegnet her som en rød skala og som en grøn skala. Nu kan vi godt tænke os at lave det sådan, at man kan, når man nu indtaster en puls herover, den er i øjeblikket 160. Hvis jeg skriver 150 her i stedet for, så kommer den 150 over at stå herover. Nu kan vi godt tænke os, at når der står et eller andet tal her, så omsætter det det selv til en y-værdi. Og i øjeblikket, der kan I godt se, at der er simpelthen sat en ny y-værdi her ved 150. Hvis jeg gik herover i stedet for at trykke 130, så står der 130 her, og det punkt her er rykket længere ned. Og det kan vi gøre ved, at vi finder en eller anden sammenhæng mellem y-værdien og så pulsen. Og hvis vi går herover i GeoGebra, så kan vi se, at det her det er en lineær skala. Der er samme afstand mellem 170 og 166, som der er mellem 166 og 162. Så der må være en lineær sammenhæng mellem pulsens størrelse og y-værdien. Og den lineære sammenhæng, vil vi finde. X-værdien er selvfølgelig hele tiden 3,44, for det er jo en lodret skala, den her. Men hvis pulsen var 110, så havde jeg en y-værdi på 7,36. Hvis pulsen var 162, så havde jeg en y-værdi på 14,32. Så derfor er de to punkter simpelthen sat ind hernede. Jeg kan se her omregnet puls til y-værdi. Så der er et punkt her, som hedder 110,7,36. Og så er der et punkt her, som hedder 162,14,32 her. Hvis vi laver en lineær regression på den, så står forskriften for den her. Og det betyder, at hvis jeg nu sætter en x-værdi, en puls ind på x's, fordi x's plads, så får jeg altså lavet det om til en y-værdi. Derfor
står den forskrift, der står hernede, den står i feltet her. Og det betyder, at hvis pulsen er 130, så kan det omsættes til en y-værdi, som hedder 10,03. Og den er så også afsat herover. Det samme er gjort med massen. Hvis man har en masse på 40, så har man åbenbart en y-værdi på 14,82. Mens hvis man har en masse på 100, så har man en y-værdi på 5,86. Det er i grafen herover. Så her er en x-værdi på 40 og en y-værdi på 14,82. Og der er en x-værdi på 100 og en y-værdi på 5,86. Hvis man laver en lineær regression på den, så får man en forskrift, som står hernede. Og det betyder, at i det felt her, hvis jeg har en eller anden puls heroppe på 70, nu kan jeg måske skrive 80 i stedet for, så bliver ændret den til 80, og så omregner den til en y-værdi, og samtidig så rykker vi den på linjen herover. Så det betyder, nu har vi altså fået overført vores to skalaer, skalaen for puls, skalaen for masse, og vi har fået lavet det sådan, at når vi herovre i ark 1 indtaster en puls eller en masse, så kommer de værdier over at stå i de to celler her, pulsen og massen, og samtidig så kan vi faktisk også grafisk se dem rykke herover. Så det næste problem, det bliver nu at finde en skæring mellem, eller først at finde en linje, som går fra punktet her til punktet herover, og så skal vi derefter finde ud af, hvor den skærer linjen her. Så der laves simpelthen en lineær regression fra punktet her til punktet her. Og x-værdierne for de to punkter, de er helt faste, for det er der, hvor skalaerne ligger. Det vil sige, at det er 3,44 herfra, og det er 21,36 herfra. Men y-værdierne, de skal jo hentes oppe fra den her celle for pulsens vedkommende, og så skal de hentes fra den her celle for massens vedkommende. Så I ser, her står der E12, og det er fordi, den simpelthen har taget værdien op fra den celle her. Den skal jo ændre sig med, når jeg tager en ny masse ind om på mit ark 1. Så der laves en ret linje gennem de her to punkter. Og lige i øjeblikket, så har linjen en ligning, som hedder minus 0,066 gange x plus 10,258. Men den her, den ændrer sig jo, hvis det er sådan, at jeg ændrer på mine værdier over i min test. Så den har jeg simpelthen brug for at få skrevet ud i nogle celler, for jeg kan ikke bare aflæse den herovre, fordi det skal jo være sådan, at den hele tiden kan ændre sig, når det er sådan, at jeg har nogle nye testresultater. Og der kan man gøre det, at hvis man laver sådan en lang kommando her, som hedder, at man skal lave lineær regression på de her to punkter, og så når der står et et-tal der, så køber den simpelthen hældningen til mig i den her celle. På samme vis kan vi se, at hernede, der står faktisk næsten det samme. Det er de samme celler, der bruges til den lineære regression. Så står der et lille total, og det betyder, at her, der angiver den simpelthen b-værdien. Så I kan se, cellerne her, de angiver simpelthen a og b for min linje. Og hvis jeg prøver herovre i ark 1 at skrive, at nu var min puls i stedet for 110, så går vi over i ark 2. Linjen har flyttet sig et andet sted hen, og værdierne her er simpelthen nogle andre nu, fordi de passer sammen til den linje, jeg har herovre. Det næste trin, det er, og lige nu der har vi faktisk en værdi, hvor den ikke skærer den blå, så der er vi faktisk uden for modellens rækkevidde, så vi går lige op her på 150 igen. Det næste problem, det bliver at finde skæringen mellem den sorte linje og den blå linje. Men der har vi jo, den blå linje, den har hele tiden den samme forskrift. Så den har hele tiden de her værdier. Mens den sorte linje, der kan vi jo aflæse A og B værdien her. Så der kan vi simpelthen løse, sætte de to ligninger op over for hinanden og så isolere. Og hvis man gør det, og det kan I prøve selv at gøre på et papir, så er det noget med, at man skal tage b-værdien fra den blå linje minus b-værdien fra den sorte linje, og det er den, der står i E19. Og så skal man dividere med x-værdien fra, eller undskyld, hældningen fra den ene linje minus hældningen fra den anden linje. Og når man så dividerer, laver den her brøk, så får man simpelthen, hvad x-værdien er for skæringspunkter. Her så kan I se 12,28, det passer meget godt med vores graf.
Og når vi så skal finde y-værdien, jamen så kan vi jo bare bruge enten den blå linjes forskrift eller den sorte linjes forskrift. Det er faktisk ligegyldigt. Så heroppe der står der a gange den fundne x-værdi plus b. Så får vi y-koordinat. Og så den aller sidste ting for at vi kommer til vores maksimale iltoptag, det er at lave en oversættelse mellem den y-værdi jeg har her og så den det maksimale iltoptag. Og I kan godt se, at den er lidt mystisk, den her skala. Der er simpelthen ikke samme afstand mellem de forskellige værdier her. Og hvis det er sådan, jeg rettede den her op, så viser det sig, at det er noget med en sinusfunktion. Så det har jeg ikke synes, I selv skal lave, så den har jeg lavet for jer. Og det betyder, at hernede, der står simpelthen bare en rigtig, rigtig lang formel for, hvordan man oversætter den her y-værdi. Vi ser, y-værdien står her, E23, der er simpelthen taget y-værdien. Hvordan den så oversættes til et maksimalt iltoptag. Og så er vi færdige. Det her, det var skabelonen for mænd. I skal selv lave skabelonen for kvinder. Den her kan I hente inde på hjemmesiden, selve Excel-filen her. Så I skal simpelthen ind og have ændret værdierne, så den i stedet for passer til kvindeskalaerne. Og der kan I lægge mærke til, at kvindeskalaen, pulsskalaen ligger samme sted, men har andre værdier på aksen. Kvindernes masseskala ligger ved en lidt anden x-værdi og har også nogle andre værdier. Så den skal I prøve at lave. God arbejdsløshed.